Så jeg, vi sidder her udenfor og nyder morgenmaden, og det er lidt sjovt, fordi vi prøver virkelig at få ro for vores to små prinsesser. Fordi en gang imellem, så har man også bare brug for voksensnak og nyde morgenmaden. Så jeg har sat mig ind for en fjernsyn, nu de selv har fået morgenmad, og de har fået kanelgifler, de kan hygge sig med. Og efter 2 sekunder står Sofia i døren og siger, far, far, far. Ja, så der er ikke meget alene forældretid, hva'? Nej. Det ser da godt ud i dag, skal jeg? Ja, det gør det da også. Og morgenkaffe og italiensk. Ja, jeg ved ikke, det er og spejpøls. Mm. Brødet er vist ikke så meget italiensk. Nej, det skulle være ciabatta. Ja. Det er græskarkernebrød, så der er vist ikke meget italiensk over det. Så. Og som sagt, som jeg sagde tidligere, skal vi holde Michelles fødselsdag her i dag. Så Thomas, han skal snart i gang med... Hvad var det, du valgte? Jeg skal bage boller. Thomas skal bage boller? Jeg spurgte ham i går, vil du helst bage boller, eller vil du lave lagkagerne? Og han vil helst bage boller. Så jeg laver 2 lagkager med jordbær i, og Thomas står for bollerne. Ja. Så nu vil vi nyde vores morgenmad, og håber, vi får lidt ro. Jeg prøver lige at se, hvad de små laver. Det tror jeg. Nu tror jeg, at de er stille. Og rolige. Ja. Nu tror jeg, der er lidt ro.